Skal jeg bare? Nej! Okay, Pernille, kan du ikke lige lave vores kineser? Pernille laver vores kineser. Hvad er det? Chinese! Japanese! Ja. Hvad var det? Cowboy? Ja. Espanol. Og Matrix. Og så har vi humlebien. Skal vi se den? Så tager vi lige et par plyn med her. Brum! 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 Yes. Og så kan Christian lave den der anden en, der jeg ikke kan. Du mangler lige den der fe. Fen? Mm. Har vi også en fe? Du har lige stået og sagt den. Du mangler feen. Fen? Ja. Det ved jeg ikke, om jeg kan lave breakdance. Kan du lave breakdance? Ja, skal du simpelthen breakdance? Mm. Okay, er du klar? Kom nu. Lav breakdance. Blåval. Ja. Du mangler stadig vores fe. Nå ja, nu er jeg med. Den meget stærke mand, ikke? Pernille sagde fe, ikke Ja. nogen stærk mand. Og så kommer feen. Nemlig. Der var den. Det var feen. Jamen ellers har vi en julenis. Det her, det er ho, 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 ho. Det her, det er en mand, der tager på patterne. Der tager på patterne. Så er der smuttet kugler. Og så er det bare den rigtige. Det her, det er det bedste forsvar, man ever kan lave. Så er der... Hvad hedder det? Ninjaen. Wow! Det skulle da den anden. Lav det der forsvar igen. Forsvaret? Ja. Du skal gøre det ind i kameraet. Gjorde jeg ikke det? Nej, du gjorde det sådan nede i båden. Lord. Nå, men så tager vi den der bare igen. Okay, klar. Hvad laver du? Ninjaen for. Igen gjorde du det for langt ind. Man kan ikke se det. Gør det Okay, der. her. Ja. Det kan jeg ikke, så skal jeg lige lidt længere væk. Men var det også lige at tænke på, at man kunne lave? Pernilles ninja tricks nummer 1. Lesson number 1. Japanese. Japanese. Nej, det er Chinese. Ni hao. Ja. Ja, så skal man huske at gøre sådan her. Det her, det er Demis, når han smiler, ikke? Er I klar? Det var humor. Okay, skal vi se den? Min mor siger, at tykke børn ikke kan smile. Det passer ikke, hvad det giver.